Hvis du bor i Danmark og spekulerer på, om eksportoption-mægleren er lovlig i dit land, er du kommet til det rette sted. I denne video vil jeg forklare dig, om denne mægler er lovlig, og om du tager en risiko ved at åbne en konto hos denne mægler. Se med til sidst, for det er ikke alt, der er så indlysende. Lad os komme til sagen. Hvis du går til Eksportoption webstedet og prøver at åbne en konto, vil du se en besked om, at mægleren ikke er tilgængelig i dit land. Du kan prøve at bruge en VPN til at åbne en konto, men jeg anbefaler ikke denne løsning, fordi du ikke vil kunne hæve penge. Hver mægler kræver kontoverifikation, før de godkender en udbetaling. Verificeringen består i at bekræfte din identitet og bopælsadresse. Hvis mægleren opdager, at du bruger en VPN, kan din konto blive blokeret, og alle midler på kontoen vil blive konfiskeret. Derfor foreslår jeg, at du finder en anden mægler, der accepterer kunder fra dit land. I beskrivelsen af denne video finder du et link til en anbefalet platform, der tilbyder lignende handelsbetingelser som eksportoption. Den mægler, jeg anbefaler, har en fantastisk handelsplatform, en bred vifte af aktiver og et minimumsindskud på kun $10. En af de mest interessante funktioner, der adskiller denne platform fra eksportoption, er muligheden for at kopiere tradere. Alt, hvad du skal gøre, er at foretage en indbetaling og derefter vælge den trader, du vil kopiere. Du har fuld indsigt i handelshistorikken, så du kan træffe en informeret beslutning. Du kan åbne en gratis demokonto, og hvis du gør det via linket i beskrivelsen, får du en bonus på 50% på din første indbetaling. Dette tilbud er tidsbegrænset. Jeg håber, at denne video var nyttig. Synes godt om denne video, og efterlad et abonnement for at holde dig opdateret med nyheder fra finansverdenen. Indtil næste gang.